Hej. Amanda, der skal på en panda. Jeg taber. Amanda skal på en panda. Jeg skal ikke drikke for at synes taber, hva'? Vi taber. Hvor er det? Skynd dig. Det er så skræmmende. Taberne er derude. Another good home for kitties. This one is over the top, where your cat can expect gourmet meals and feather beds in the shadow of the Rockies. Yeah, this may look like fun work. It is. Du dør i morgen. Hvad? Jeg betaler strøm. Hvad skal jeg så gøre? Jeg bliver nødt til at gå nu. Jeg skal til læge. Nå, okay, jeg skriver lige en lille seddel til dig. Ja, det vil jeg også. Her er sedlen. Tak. Så kan du bare... Jeg vil også til læge. Ja. Du lige nedudgang. Det var godt. Og jeg synes, jeg kan. Og der var den. Også jeg kan se. Jeg skal se, når jeg ikke lige gad og i skole til den lorte. Den replik er ved at blive så kendt, at jeg tror, at dem over på den anden side af verden kan huske det. Okay. Nu var jeg Amanda, som pisser på en panda her i dag. Ja, på en panda. Nej, det er fordi, hun er til læge. God undskyldning. Det er faktisk en god Du må lige hilse Jeg til kan Boris. sige... Ja, Boris. Hils til lige. Boris. Du stopper fint. Sig lige til, at Amanda pisser på en panda. Boris. Okay, nu hører jeg efter. Hør nu. Nu hører jeg efter. Alvorligt talt. Så, nu skal vi lige tegne. Er der nogen her, der kan komme op? En frivillig. Okay, du kommer herop. Hvad skal jeg tegne? Ashley. Jeg mener Ashley. Gør det. Du skal tegne. Sådan. Eller du skal tegne et par briller. Nej, tak det, som jeg sagde. Gør det. Du er jo en... Nej. Pæne briller, Einstein. Ja, mand! Du skal tegne, som jeg sagde. Hun sagde, at vi skal... Og det er derfor, jeg kører efter Ashley. Ja. Det er... Det minder så meget om hinanden. Der var en hamster, der hed Pasli, så det minder om dig. Så den tissede også overalt. Så... Så vil jeg godt høre. Hvad er navneord? Nogen, der kan sige det? Nogen? Pasli? Det er, hvor man kan sige 1 eller 1 point. Vi har haft det 100 gange. Det er 101. Nej, det er så Fint. Det er rigtigt. Hvad er tillægsord? Ja, det er noget, der hører sammen med... hvad hedder det navneord? Altså, vi ser en stor mand. En mand. Og så er der stor en stor mand. Sådan dig. Jeg er ikke engang nogen mand. Nå. Det ser ud til, at vi hygger os her i skolen i dag. Nå.
Nej, jeg er ikke fresh. Og det her, det er ikke engelsk tv. Det er naturteknik, som jeg er smagt. Og det her, det er... Det er ikke en tissemand. Slap af. Det skulle jo siges. Ja, men så kan vi måske gå tilbage til den normale verden. Hvor vi lige tager om, at øjeblikket skal komme. De har ført så meget upassende i dag, så jeg vil gerne bede jer om at sætte dem til eftersid. Nej! Du lukker bare Boris. Nå, men nu skal jeg lige fortælle jer til noget. Hallo, lærer Boris driller. Altså, yeah! Ja, Ikke det er pænt. ikke at drille. Det er ja. Det burde du have taget grønne. Hvor fedt er det, vi? Det er fedt. Så hvad er det med dine briller, du skal spørge? Ja, det er det, Jeg har briller på. Bruger du Louis Nielsen? Eller bruger du Synoptik? Vil I hellere have, at jeg tager med? Yeah! Det der grin kan jeg ikke tage. Så det kan jeg ikke. Må bror også godt spille computer? Han er på spiller- Facebook. Jeg øver. Godt, det ligner. Jeg ved ikke, hvorfor jeg roser på det. Så når I ser vores kageliste næste gang, er det Christoffer, der skal have kage med. Så Det skal være god kage. men Det er mega, det skal være til vent, mig. nu kommer jeg til at tænke på. Okay. Vent, må jeg lige... Christoffer døde i går. Det er sådan, det er vi meget kede af her i klassen. Så hvem er det så, der skal have kage med? Du mener, at du er meget glad for det? Nej, men jeg siger, hvem skal så have kage med? Så bliver det Boris. Du skal have kage med, når Christoffer nu døde i går. Ja, det var meget for, vi er. Hvad? Ja. Det var det. Godt.